Vi står foran en Hymer autocamper, en Premium Line 678, som er en vogn i den absolutte luksusklasse. Det er en vogn med to enkeltsenge, hvor man har mulighed for at lave et udtræk i midten, hvor man kan lave den om til en stor sammenhængende dobbeltseng, hvis man har brug for det. Det vil sige, at man kan også få sit barnebarn med på ferie, men ellers er det typisk en vogn, som henvender sig, kan man sige, til det modne par, som har mulighed for at rejse meget. Det er en vogn, hvor man kan sige, at der er masser af lækre detaljer. Der er separat brusekabine, der er kraftige madrasser, der er lækkert interiør, der er førerstol, der kan vendes rundt, så man kan få front mod sædegruppen. Og i det hele taget er det sådan en vogn, hvor man fornemmer, at der er kælet for detaljerne i den. En sjov detalje er også, at der for eksempel er en kaffemaskine, man kan hive ned og skubbe væk igen, som jo bare siger lidt om, at der er kælet for detaljen. En anden ganske rar og bekvem ting er, at man kan lukke af, sådan så man kan smække døren i fra sovegruppen og ind til sædegruppen, så man i princippet får to opdelte sektioner, som jo kan være rigtig rart, når man er afsted, hvis man ikke lige gider at ræse sengen, eller hvis man bare har brug for at skærme af enten til den ene eller anden af vognens sektioner. Der er dejlig køkken i vognen, hvor der også er et Tedford køleskab, 142 liters, hvor der også er frys i. Og i det hele taget er det et dejligt køkken med soft clothes og så videre, så også her er der kredset for detaljen. Vognen her er op til 3500 kilo, det vil sige, at den kan køres på det almindelige B-kørekort, som også er det, der gælder til almindelige personbiler. Samlet kan man sige om den her vogn, at det er en vogn i luksusklassen. Det er en vogn, hvor der er kælet for detaljerne, og det er selvfølgelig en vogn for det kvalitetsbevidste publikum, som ikke gider gå på kompromis, når de er på ferie.